Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan vi bruger Twitter til dansk. Vi bruger det meget, når vi blandt andet ser film, hvor man kan se her, at Michael han har spurgt, hvad budskabet i filmen er. Fordi at på den måde, så kan han finde ud af det, mens vi ser film, og dermed få en større mening ud af filmen. Og så er der også Magnus, som siger, at han har lidt svært med tegnsætningen. Og det kan være en god måde at komme ud og få sagt til vores lærer, i stedet for at man skal række fingrene op, og så hele klassen skal høre på det, så er det noget nemmere bare at skrive det, og så sende det, i stedet for at man skal til at, til at sige det ud over hele klassen. Og så kan man så se, at Magnus han har så svaret på Michaels spørgsmål, hvor han har svaret, at temaet det er børnenes forhold til deres forældre og så kærlighed. Og det der er godt ved det er, at i stedet for at vi kun får et svar, hvor hvis man i dansk bare rækker fingrene op, så har vi kun fået Magnus' svar, hvor han skriver, at det er børnenes forhold til deres forældre og kærlighed. Men på grund af det andet, så får vi også Bjarkes svar, og det er, hvor han skriver kærlighed. På den måde, så bliver alle hørt, og så kan vores dansklærer noget nemmere at forstå, eller finde det niveau, klassen har. Og så kommer Michael så med et nyt spørgsmål her, og det er, hvilket år blev filmen produceret? Og det er så et lukket spørgsmål, så det er lidt et problem med Twitter, fordi når du skriver et lukket spørgsmål, så kommer der måske 29 ens svar. Og det på den måde, så fungerer det ikke så godt med lukkede spørgsmål, fordi der er det bare ikke din mening, der tæller. Der skriver man bare et bestemt tal. Og det kan man også se her, hvor vi har fået fra Magnus af, hvor han skriver i 92, og så kommer Bjarkes bagefter. Og så fortsætter så med Sofia her. Så Michael, han kommer lige som en hurtig kommentar her til filmen, hvor man skal lægge mærke til, hvad der sker i den næste scene i filmen. Og det gør jo så, at man er sådan mere opmærksom, måske får mere ud af filmen, når man så lige ser Michaels kommentar. Og så kommer der sådan nogle opgaver her efter, som ikke havde med film at gøre, men hvor der står, at det kommer an på opgaven. Er det en opgave, man ved, man kan få meget fyld på hurtigt, så er det lettere for mig at begynde på dansk. Og det er så et svar på et af de spørgsmål, vores dansklærer stiller os, hvor han spurgte, hvordan vi kommer i gang med på en opgave. Og så kan han få alle svarene herinde, i stedet for at man skal til at snakke med hver enkelt person.